Vi har fået lov til at følge Emilie Bastholm på hendes rejse som antropolog gennem Asien. Og i dag skal vi så se noget om Thailand. Hej, mit navn er Emilie Bastholm. Jeg er uddannet antropolog, og jeg er taget til Thailand for at interviewe en dansk familie, der har boet hernede i 11 år. Frederikke, Isabella og Christina. Er I glade for at være hernede? Ja, det er vi rigtig meget. Vi elsker simpelthen at være her. Hvordan har de taget imod jer? Altså, de har været utrolig søde og imødekommende. Hvordan føler I passer ind i kulturen? Altså, vi kommer her til, at vi var sådan forholdsvis små, så er vi ligesom opvokset i den kultur, så vi føler, at vi er Jamen, Så i dag er vi taget til Singapore, som er en af verdens reneste byer, og en af verdens største forretninger. mit navn er Emilie Bastholm. Jeg er taget til Singapore for at interviewe et ægtepar, der bor hernede. Og hvad er det, dit arbejde er hernede? Mit arbejde er at sælge sådan nogle dæk, sådan nogle store dæk til skinner og sådan noget. At det fungerer rigtig fint, fordi vi har en stor butik her, og det er bare rigtig godt. Ja, okay. Singapore er en af de største handelsbyer i verden. Kan man mærke det, når man går på gaderne, at det kun for forretningsfolk? Ja, det er kun forretningsfolk, der går her. Det er kun almindelige jakkesætter og kvinder i stramme neddeler. Det er bare lækkert. Okay. Ja. Jeg har hørt noget om, at der er meget rent her i Singapore. Han er meget rent. Det er ikke som i den land, du kommer fra. Der er lort over det hele, og det er rigtig beskidt. Og her der er meget rent, og det er rigtig dejligt, fordi at, det ikke, man gider ikke at lugte, bare fordi man kommer fra. Det er meget rent. Ja. Meget rent. Super, tak. Det var så lidt. I dag er vi taget til Indien, hvor vi skal møde en indisk familie, der har 11 Mit navn er Emilie Bastholm, jeg er antropolog, og jeg er taget til Indien for at interviewe dette ægtepar. Du har en privatrettet virksomhed. Ja, vi producerer stof til Danmark. Det er derfor, jeg kan sådan lidt dans. Det går rigtig godt. Okay. Har I nogle børn? Ja, vi har 11 børn. Hold op, det var mange. Er det ikke svært at forsørge og lave mad til dem? Jo, det er virkelig hårdt, og jeg sidder mig selv helt op, og Tjern vil ikke have en hjælper. Rolle på sekunder! Okay, cut. Har I mange børn? Ja, vi har 11 børn, Er det ikke hårdt at lave mad og forsørge dem? og det er så hårdt. Jeg sidder mig selv helt op, og Tjern vil ikke have en hjælper. Shalom, Langata! Krakalakala!